Både en udfordring af Philip om at lave en god gerning her sådan en grå mandag, og det har jeg da i den grad lyst til, så jeg tager udfordringen på mig. Og jeg vil faktisk lave to gode gerninger. Den ene, det er, at jeg lige har været inde og betale nogle penge til det her filmprojekt, der hedder Democracy, og det er Andreas Dalsgaard, der står for det. Og det handler om en politisk kampagne, præsidentkampagne over i Colombia, hvor Antanas Mockus, en rigtig god politiker derovre, forsøger at lave en helt ny politisk kultur i Colombia, og vil gøre det på sin måde, og på en begavet måde, og en humanistisk måde, og snakke politik op nedefra. Han er i gang med at ændre det politiske system i Colombia. Det er værd at støtte på alle lederkanter. Og den anden gode gerning, jeg har besluttet mig for, det er, at jeg lige har sagt ja til et DJ-job nede i Kødbyen nu her på fredag klokken 10, og hvor jeg skal vende plader til ære for lanceringen af en økologisk sodavand, eller sådan en iste, som hedder Royce Red hedder det, og som igen er lavet et godt eksempel på god iværksætterkultur, og dem har jeg lyst til at støtte. Så dels det politiske projekt over i Colombia, og dels iværksætterprojektet nede i Kødbyen. Og så sender jeg den her udfordring videre til tre gode folk. Det ene, det er Jakob Bundsgaard, borgmester i Aarhus, og så Sofie Løhr, som er god aktivist i min egen politiske kampagne omkring Alternativet. Og så tænker jeg på, at jeg tror faktisk, at det er Trine Mark, der skal have den her fra mig, fordi hun trænger til et knus lige nu. Det synes jeg. Så de tre, Jakob, Sofie og Trine. Go for it.